Okay, men jeg skal faktisk lige pisse. Til mig nok. Ja. Så fylder jeg vandet op for dig. Ja, det får jeg fandme også låget. Det gør jeg. Today we're gonna make some noodles, you know. Some mukbang noodles. My shirt is fire though. My shirt is fire. It's lit as fuck. Andreas, mange poser vil du have? Mange. Vi tager 2 her. By the way, guys, remember we are family-friendly channel. Det er bare snak dansk, bro. Snak dansk, man. Well, which one you take? I'll take this one. No, you got your bread. Vi er family-friendly channel, altså. Du må ikke gøre det der, altså. Vi er family-friendly. Vi er børnevenlige, selvfølgelig, ikke? Okay. Ja, vi er børnevenlige. Jeg har hørt det, slap af. Siger jeg. Ja. God dreng. Vi skal skrive Hvad? på Twitch. Bro, jeg er ikke færdig. Kan være mange followers, som man overhovedet har til det. Man skal ikke have nogle followers. Kan man ikke? Men man skal have en account. Ja, jeg har en. Har du? Jeg havde sådan en Mark Stingleburger. Det var sådan noget pis. Ja, jeg hedder i hvert fald ikke mit rigtige navn. Jeg hedder et eller andet pis. I'm gonna use this as a Jeg er stadig ikke færdig! Okay, nu er jeg faktisk færdig, ikke? Hvad er det, vi åbner? Hvis den her video får 10 likes, så Så hopper vi ud af vinduet. så hopper vi ud af vinduet. Live på Twitch. Ja. Skal vi egentlig ikke gå på live på Twitch i dag? Jo, det er godt. Altså, jeg har ikke en account, men... Ja. Okay. Fucking brug den, altså! Tag den nu, altså! Jeg tror sgu Med ikke. du har infinite trøje på. Du burde have infinite powers. Jeg har infinite aura. Det jeg har. Det har du i hvert fald ikke. Mor! Din mor er her ikke. Ja. By the way, hvis vi får 100 likes, så fortæller vi hans adresse. Hvis wrestling er rigtig, explain this. Kan du komme med sådan noget? Hvad var det? Nej, det er Champions League. Nå, jeg får ikke engang løgn. Du skal ikke putte det ned endnu. Du skal vente til det koger. Du har allerede made the first mistake. First mistake of the day. Oh my god, det er clean lige slags, jeg er glad. Okay, så venter jeg med at putte resten i. Så... Oh my god, det er godt. So what we do, chat? What we do, chat? Du streamer ikke lige nu, hvad siger du, chat? Ja. Du får mig lyst til at kæppe. Nico, nu kan jeg lige så godt putte den anden i. Nej! Why not? Venture. Sådan. Skal jeg lige show Jeg har noget prøvet lidt. Og så Champions League. Hvad gør du sådan noget? Der var du sådan, Jeg går til at gøre det forkert, fordi jeg bor herfra. Jeg slår mig af. det skal bro, det skal. Du er ikke injured. Hvornår skal du få en haircut, by the way? Skriv i kommentaren, hvad for en haircut han skal have. Skriv Ernie cut, hvad for en cut han skal have. Kom lige ind. Skriv, hvad for en cut han skal have. Hans hår er fucking langt. Det ligner sådan en emo girl. Hvad er det, jeg siger? Hvad er dit sige? Jeg skal bare se kortere, ligesom Theo. Nå, hvad gør vi med det her? Snak lige
koge først. Den er now, Skal Har du ikke engang klippet det op endnu? Nå, nej. Det kan jeg selv åbne. Jeg er pro til. Jeg klipper det bare, fordi det er nemmere. Nu prøver jeg næste i. Wrestling is fake, and it's good. Wow, det var en så god video. Og den blev den ikke op. Ja, altså det var pro-made. Det var amazing. I fell in love with the emo girl. Se, jeg har fundet deres chill spot. I let my day, my thing from Seasoning! Seasoning! Den eksploderer lige om lidt, jeg sørger. Det er meget. Seasoning, chat. Rate my seasoning. Prøv at se, min begynder. Down in the water with it. Yes. No seasoning, chat. Så sprøjter jeg bare lidt ud over det hele. Bro, don't we listen and we don't judge. Nico, how many times have you... What? Nej, vi er family friendly. Ja. Jeg har aldrig bandet hele mit liv. Min ej, der er faktisk Miguel 30. Den er wholesome. Amazing. Nej, Nico kan lige der skip. Kan du ikke lige gå ind og køre videre i den, så vi bare lige skipper sæsonen imens? Dagi, rummer! Ding, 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 ding. Hey, hvor er det? Hallo, kender I godt den der indiske sang, Det goes like ding, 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 ding. Nico? Let's check on the noodles. Nico's look very crusty. Prøv lige at se det. Dagi, rummer! Det er top celebration. Okay, en eller anden mega edit out of him. Nå ja. Dagi, rum! Dagi, rummer! Let me see. Simulerer helt til juni. Den første. Vi er kogt. Dine nudler ser så kogt ud.